Ikke overraskende er bentøjet noget af det vigtigste for en ishockeyspiller. Fundamentet er benene. Fundamentet er kropstammen, kan man sige. Men også andre områder er vigtige at fokusere på. De er jo beklædt med udstyr, der gør, at de kan takle hinanden meget hårdt. Så det her med at have muskelmasse og overkropsstyrke, det er også vigtigt. Ved seneste landsholdssamling testede Team Danmark U20 ishockeyspillerne i forskellige discipliner. De er blevet vejet, så vi har deres kropsvægt. Vi har målt deres hoppehøjde, det er et mål for, hvor eksplosive de er. Vi har målt deres maksimale styrke, specielt i underkroppen. Og så har vi en klassisk ishockey-test, som er en Wingate-test, det vil sige, de skal yde det maksimale, de kan i 30 sekunder på en cykel, og det er et mål for deres anaerobe egenskaber, eller det, de kan yde, når de er inde i et skift på isen. Netop evnen til at syre til og stadigvæk fortsætte er vigtigt i ishockey, som er et meget højintensivt spil, hvor spillerne er på isen i kort tid ad gangen, men til gengæld bliver skiftet ind mange gange undervejs. Netop det aspekt gør, at ishockey adskiller sig fra mange andre sportsgrene, som eksempelvis fodbold. Hvis man skal sammenligne en ishockeyspiller med en fodboldspiller, så skal fodboldspilleren jo kunne holde til de her to halvleje. Og det gør, at deres kondital, deres kondition, er en tand højere end ishockeyspilleren. Men ishockeyspilleren skal også have et højt kondital for at kunne honorere alle de her skift. Men de er kendetegnet ved at være så lidt mere anaerob stærke. Det vil sige, at hvis man sætter en ishockeyspiller og en fodboldspiller til at løbe 400 meter med en vis pause imellem hver, så vil det teoretisk set være ishockeyspilleren, der er bedst. Så det her med at kunne arbejde med høj intensitet i en periode, holde pause, gøre det igen med lige så høj fart, gøre det igen med lige så høj fart, men med pauser imellem, det er ishockeyspillerens speciale, kan man sige.